Pep Biel. Hold farten. Han er en mod en. Han kan gå begge veje. Også selvom han er stærkest til at gå ind til venstre. Glimrende erobret her. Seca har mulighed for afslutning. Han kommer ind i straffefeltet, og det er en god redning med tophånden der fra Martin. Dumt boldtab derinde. Men prøv at se de to midterforsvar. De spreder sig bare. Det kan godt være, at de har et par angriber, men man skal jo have ham, der har bolden. Han får lov til at gå ind i feltet og afslutte. Det er en kæmpe chance, Seca. Der har været åben hus fra starten af den her kamp med Horsens forsvar. Prøv at se her. Opmuntrer hinanden helt overdrevent meget nærmest, også selvom de kom bagud, og det forvirrede serberne, og det frustrerede også serberne mere og mere. Her, hvor der kommer en mulighed i indlægget, som Deller får slukket ud til et hjørnespark. Først rigtig, rigtig farlige forsøg ud over det, som sikkerhed for et øjeblik siden fra Kaufmann. Der, hvor han var bedst, det var faktisk et par situationer. Her er det Santos med en stiv tog, og den blev så ikke helt ren, den stiv tog, for den kommer til at brække ud af med en stor mulighed faktisk til angriberen. Det er en kæmpe chance til Santos. Det er godt spillet, men han er ikke offside. Kigger på hjørnespark her. Jonsson råber keeper, men det er en af hans egne, som han løber ind i. Og der er der altså tæt trafik. Kommer der en ny mulighed. Ludvig og sparker den i mål. 1-0 til Horsens her, hvor der er spillet 80 minutter. Bo Henriksen i kæmpe jubel, og Matej Delac tegn 100 meter spurt kommer op og jubler sammen med sine holdkammerater. 4-5 døde bolde inden for 5-6 minutter. Kalle Jonsson, som går ud for at få bolden, griber forbi den. Det er en stor fejl af ham. Han føler selvfølgelig også, at han skal gå ud. Og så er det altså godt sparket ind af Ludvig. Ja, det er jo en af hans egne folk, han støder sammen med, og så er det jo meget godt af Ludvig, der bare... Så er der mulighed. Fischer, der rammer med Santos. Fischer. Stadigvæk Fischer, så går han mod mål. Fischer, og det er en retur, som Kielerik kommer ind og får smidt væk. Der bakker de for meget.